Hej YouTube. I dag med mig og min ven snakke om hvorfor Mixi Hotel det er lukket. Ja. Oh fuck. Det er sådan der. De siger at Mixi er lukket på grund af at der er en eller anden der har lukket det, men vi har fået at vide af nogen at det åbner klokken 7 i morgen og sådan noget der. Så jeg ved ikke om der er nogen der har været prøvet til at hacke ind på dem eller et eller andet. Men det er det vi vil prøve på at finde ud i aften. Og hvordan. Og det kan mig og ham godt nemt finde ud af. Og hvis I vil adde mig ind på Mixi, så er der Trust Nobody. Og ham jeg er med mig, han hedder Jonas 1010. Men vi laver en ny video, når vi har fundet ud af det. Hej.